Vil du sidde herovre? Ja. Damerne først. Se, der er jo pakker til os, kan jeg se. Skal vi åbne dem på samme tid? Kæmpe. Jeg er lidt spurgt, er det noget, du har fundet på? Eller er det... Nej, skal jeg hjælpe dem at åbne? Altså, jeg har faktisk allerede. Jeg er meget stærk. Ja, jeg er jo sindssygt stærk. Nå. Det her klister ikke. Ja, det kan man gemme. Man kan jo bruge det igen. Hvad har du fået? Samme. Okay. Der er simpelthen kommet ny trøje. Ja. Ved du hvad, sidst der fik jeg en, der var lidt for lille. Den her, den ser ud til at passe mig perfekt. Hvad synes du egentlig om den? Jeg synes, den er pæn. Jeg synes da også, den er pæn. Hvad farve var det, den var sidste år? Er det den, du har på nu? Den er rød, men det her er faktisk blå. Den her er nemlig blå i år. Ja. Og så er der guld på ærmerne, det elsker jeg. Det er fordi, vi er vant til at vinde os to, ikke? Jo. Ej, okay, den er blevet flot. Er det den nye lykkeliga? Ja. Trøje? Ja, den. Og så med en lykkop. Det står styrkop bagved. Den er eddermame. Det står lykkeliga bagved. Det står den bagved, ja. Det kan jeg godt se. Og så er det humle, der er på. Selvfølgelig er det humle. Og så en lykkop. Ja. Men det kan ikke være meget bedre. Tror du, vi skal hoppe i dem på et tidspunkt også? Ja. Ja. Og så kan vi tage billede sammen. Det synes jeg var en god idé. 1, 2, 3 nu. Åh, der var langt ned for mig, mand.